På en markedsplads, hvor jeg var færdig med at spille, stod jeg træt af koldt ved scenen og slappede af. Der hørte nogen mumle ganske stille, og en mand med en lille hund så på mig og sagde: hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og hvad er det for jeg mener hver et ord? Når vor Herre slukker livets flamme, og man skal forlade denne jord, må man tage hunden med sig ind i himlen. Den er sød og den er ved min bedste ven. Den er klog og fin og alligevel i bad. Hvis man må spille mand, så bliver jeg glad. Jeg svarer ham med kort, det ser. Din hund kommer nok i himlen, når den dør. Det var sent, og jeg skulle køre hjem. Da jeg sad der i bilen, tænkte jeg på manden igen. Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og hvad er det for jeg mener hvert et ord? Når vor Herre slukker livets flamme, og manden skal forlade denne jord, må man tage hunden med sig ind i himlen. Den er sød, den er vel min bedste ven. Den er klog og fin og alligevel i bad. Hvis man må spille mand, så bliver jeg glad. Jamen for ham var sagen jo så vigtig. Han fortjente at få et ærligt svar. Og hvem kan svare hende rigtigt? Om hun er dør for plads hos himmelens far. Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og hvad er det for jeg mener hvert et ord? Når vor Herre slukker livets flamme, og manden skal forlade denne jord, må man tage hunden med sig ind i himlen. Den er sød og den er vel min bedste ven. Den er klog og fin og alligevel i bad. Hvis man må spille mand, så bliver jeg glad. Må man tage hunden med sig ind i himlen. Den er sød og den er vel min bedste ven. Den er klog og fin og alligevel i bad. Hvis man må spille mand, så bliver jeg glad. Ja, men tak til